Hej derude. Mit navn er Ben Tang. Jeg er fra Aarhus og har deltaget her i aften i arrangementet Fællesskab og Omstilling. Og noget af det, der blandt andet blev kastet lys over, det er, hvor meget fællesskabet og de sociale processer spiller ind i forhold til at skubbe verden mod større bæredygtighed. Og noget af det, som jeg bliver særligt optaget af, hvis den præmis og den antagelse, den er rigtig, så starter det jo ved kontakten i relationer i forhold til de fællesskaber, vi er en del af. Og hvis jeg så bringer det videre, relation består jo i sidste instans af kommunikation og kontakt. Så det spørgsmål, som jeg gerne vil sende videre til jer, give jer lejlighed til at udforske og dykke ned i, det er, hvad er bæredygtig kommunikation? Altså, hvad er bæredygtig kommunikation? Det kunne være interessant at få nogle bud på det. Så god vind med det.